alle sammen, og jeg er velkommen til den her video. I dag skal jeg lave nogle tricks. Så ja, det gør jeg. Jeg starter med at lave en skrue. Kunne man se det? Nu vil jeg lave som det andet en stræksalto. Sådan her. Med strakte ben. Det gør jeg. Den blev ikke så god, så jeg prøver igen. Jeg ved ikke, om den blev god, men jeg gjorde mit bedste i det her forsøg. Og jeg har ikke tænkt mig at prøve igen, fordi nu har jeg prøvet 2 gange. Det er ikke sikkert, at man kan høre mig så godt, fordi det blæser meget. Så det er det, I kan høre, hvis den siger shh. Men nu vil jeg lave... Nu er jeg så på hænder. Så det gør jeg nu. Med ryggen til. Den var meget dårlig, så jeg prøver igen. Det lyder som om det tordner, men det gør det altså ikke. Det lyder næsten som om verden er ved at gå under. Men nu står jeg lige på hænder igen. Med ryggen til. Holy moly, det er irriterende. Nå. Ikke mere problem. Men nu vil jeg prøve at lave forlands flip-flop. Sådan front over. Og nu vil jeg prøve at gøre det stående. Og en back over. Den larmer meget. Jeg ved ikke, hvad mere skal lave for mit træk. Hallo, kom her. Kom. Det er min hund. Ja, jeg ved ikke helt, hvad for et træk jeg nu skal lave. Jeg kan prøve at lave en rigtig salto, altså helt normal en. Og bagefter vil jeg prøve en stræk igen. Så ja, det gør jeg nu. Først en rigtig. Det var så prøver jeg lige slå hovedet lige ned i. Men den vender der en gang imellem. Så ja, det var alt for den her video. Hej hej!